Kør NB. En op på plat. Han er What? Hvordan flækker han? Sten han low. Han er død. Er han død? 2 mod 2. Connector. Drop. Get flægt, mate. Flash plant. Okay, man kan også være plant der, fucking. 12 skud. Hallo, Marker. Det Skal lige mig? Hallo der. Alex, drengen, getting them MVPs. ham der i drop der, han måtte bare ikke. Det... Det var fandme.